Jeg skal have noget spise. Åh oh shit, indtil lederkop. Hvor? Derovre ved Indermanen. Jeg virkelig ikke lige de der, er der også der creeper enderman noise for dig? Det var der lige før. Ja. Der går nok meget jern her. Vi har ikke rigtig brug for jern. Diamant ville være lidt federe. Ja. Er du dernede? Ja, jeg går længere ned. Det ser ud til, at den her går langt ned. Jamen, det var her, vi var før. Nej. Jo. Ikke her, hvor jeg er. Nå, det er ikke der, hvor du er. Wow, der er meget jern. Ja. Så er det. Jeg føler, at det er lidt mere roligt at tænke på, at de andre ikke har guld. Ja. Jo, Kovetes hold har, fordi han er helt op igen. Men ja, han var også på hold med Johannes før, så de har guld. Ja. Der er jo ikke andet her. Der er noget hernede. Jamen, det er den her, der fører langt ned. Jeg har vand. Pas på. Og det har jeg jo egentlig også. Så håber på, at vi ikke lige bliver... Skal du ikke lige tage dit vand? Nej, det er lige meget. Det kan vi altså tage, hvis vi skal op igen. Der fortsætter herind. Hvad lag er vi på? Stadig højt op. Ja. Nå. Måske vi bare skal mine ned egentlig. Ja. Så skal vi prøve, hvis vi kan komme op igen. Lad os lige prøve at se, om der ikke er en til, hvad hedder det, ting. Gren af kæben. Åh, jeg er stuck her. Det er mørkt. Oh, okay, lag. Shit. Shit. Der var lag. Fuck. Lagget også for dig? Ja. Okay. Jeg fik bare sådan, som om jeg var suffocating, sådan en ting. Ja. Jeg troede, jeg var færdig, fordi jeg landte faktisk ned. Ja. Okay. Jeg tager lige mit vand. Skal vi lige prøve at mine lidt den her vej? Nogle gange... som jeg sagde. At caves er tit meget tæt connected. Ja. Det her vi var før. Hvis jeg kan komme op. Ja, der var... Hvad er vores lille bitte base? Wow. Hvad? Der var en zombie, der faldt ned og døde. Det var altså lidt creepy. Der er endnu en zombie der. Okay, jeg er en af dem, der har mindst liv nu. Prøv at se, det kan gå hurtigt. Mest liv, og så mindst liv. Ja. Ja, Johannes og Kovetis er vigtigt. De har Kovetis. Okay, lad os bare sætte ting til at koge, mens vi sådan lige... skal vi lave en mine her ned her, så? Ja, lad os gøre det. Nu skal vi virkelig bare til at have noget guld. Der er et dårlig connection mellem os. Robot eller der. Ved du, om der er noget galt med dit net? Nej, tror jeg ikke, der er. Jeg kan køre noget. Der er ikke noget galt med mit. Nå. Jeg håber vores connection lidt bedre. Men jeg kan ikke mærke noget problem lige nu. Jamen, det er bare din stemme, eller din lydskvalitet er bare lidt forringet, og der er sådan et gul symbol på Skype. Nå, det er der, ja. Ja. Okay, der er sand. Jeg smider bare lige en masse mere i den her lorte kiste. Men vi har nok string til at lave to buer. Lad os gøre det, men vi har ikke nogen pile, har vi? Nej, men hey, hvis vi nu får nogen. Jeg husker dengang, jeg altid kom til at lave de der buer omvendt. Ja, det gør jeg stadigvæk. Med string. Ja. Jeg har været med smidt. Jeg kommer lige med en bue ned til dig.
efter den bue. Vær så ærlig. Okay. Just in case, jeg tror lige jeg stopper, og så starter ja. Optagelsen igen. Nogle gange så bliver sådan lyden der. Sådan lidt bagud. Det har jeg så ikke oplevet. Det har jeg heller ikke med Minecraft endnu. Den gang jeg optog på Tal 2. Ja, den gang jeg også optog noget Diablo, der var ja. Der også nogle problemer. Så tror jeg egentlig også, at jeg gør det. Så yep. Min serie, vi ses om lidt. Jeg har ikke engang fået recordet min 250. Jeg har ikke fået nu. Jeg har ikke fået lavet min 200 endnu. Du vil lave en Q&A, ikke? Jo. Det var bare min idé. Ja. Sådan. Ja, ja. Lad os se. Nå, jeg kommer tilbage. Ja, jeg har fundet en lavesøm, men det okay. tjener der ikke er noget overhovedet. Kobe tager sig også ved at være... Lad os se. Ja, der har vi efterhånden. Okay, hvad kan vi mere lave? Lad os bare lave en helvedes masse tools. Bare fordi vi kan. Nu er det ikke mig, der har mindst liv mere, så nu er jeg lidt mere rolig. Så vi laver... Hvis jeg laver... tre pickaxes. Så jeg kan også godt bruge en skovl. Og jeg kunne faktisk godt bruge flere fakler. Jamen jeg har nemlig lige... Vi kan faktisk godt bruge noget mere træ, fordi det har vi ikke så meget af. Skal jeg se, om jeg kan gå op og skaffe noget der? Ja. Det bliver vi nok nødt til. Ja, vil du, bruger du egentlig stadig sten pickaxes? Nej, jeg er begyndt på jorden. Få den her. Har du noget kul? Ja. Lad os bare lidt her koge videre. Jeg skal lige lave en økse. Ja, mit inventory er lige lidt rodet, det må I skulle leve med. Så jeg lærer OCD'er. Ikke OES. Eller andet. Jeg har lært om ikke at gå fint. Så det. Hvor var det egentlig, vi kom op hen? Var det... Du kan bare svømme op af vandet, tror jeg. Ja, det tror jeg. Det er heldigvis en dag. Please, ikke være en creeper. Lag. Der var sat med lag. Det er just bare to. Okay. Det vil sige et træområde. Der er altså lidt lag. Jeg kan heller ikke mærke noget lige nu. Nå, der fucker bare virkelig op for mig lige nu. Nej. Jeg håber ikke det fortsætter, det bliver alt noget andet. Ja, der er stadigvæk lydproblemer med dig. Det lyder stadig robotagtigt. Ja, men der er altså godt nok ikke noget med mig. Nå, du er sikker på, at det ikke kan det, ja, men jeg tror, der er noget galt med mit net, men jeg kan bare ikke rigtig ligesom resette det. Nej. Bare håber på, at det går væk. Ja. Det bliver lidt bedre nu. Okay, nu er jeg på lag 23, så det kan godt være, at der er noget guld her. Skal jeg lige prøve, at du ved, stoppe samtalen, og så starte den igen, Skype? Ja, det kan vi godt lige gøre. Okay, nej, der mistede jeg et halvt liv, fuck. Hvor meget har du nu? Nu har jeg så 8,5. Nå, du er stadigvæk den eneste med grønt liv. Ja, jeg ringer lige til dig igen. Ja. Bum bum alle sammen, så er det kun mig. Ring. Godt, der kom den. Sådan. Jamen, lad os håbe, det bliver bedre. Ja. Du blev i hvert fald lavere, synes jeg. Nå. En hel del lavere. Nå. Prøv lige at skrue op. Bare lige. Yes. Det gør du bare. Det gør du bare. Lad os se. Det var bedre. Det var det, jeg ville.
jeg har sådan nogle lag-problemer, det er lidt irriterende. Ja. Du kan prøve at tage sådan en hastighedstest eller et eller andet. Mm. Det plejer faktisk nogle gange at kunne gøre ens net hurtigere. Åh, for helvede. Okay, nu er jeg i hvert fald på lag 8. TDC hastighedstest. Sådan. Test din hastighed. Den er i hvert fald lavere, end den plejer. Ja. Hvor hurtigt er din net? Jeg mener, det er 18. Men lige nu ligger det kun på 10 egentlig. Hmm. Men der har også nogle connection-problemer. Jeg synes, jeg kører lave. Er det lidt bedre nu? Jeg synes jeg faktisk, det er. Lad os lige teste. Okay, der er i hvert fald ikke noget lag, når jeg går ind i workbenches nu. Det vil altid noget. Jeg ved virkelig ikke helt, hvad jeg skal gøre, om jeg skal gå efter lave pøl eller... Nej, det er jo altid et stort spørgsmål. String, tror jeg ikke. Sticks. En spand. En bøf. Gunpowder. Stone tools. Jeg forstår virkelig ikke, at vi ikke har fundet noget guld nu. Er det virkelig irriterende? Sådan helt seriøst. Hvor var det, du var henne? Gik du, du var den, du lavede den dem? Ja. Jeg har sådan en helt trap tråden, hvad vi har vi lavet. Jeg kommer herned til. Men det er altid noget, vi kan støtte ind på i andre. Ja. Jeg ved altså ikke lige, hvor højt du er i videoen, men det må jeg finde ud af. Mm. Men hvis du optager med Audacity, så har du vel også... ja, men det er bare, så bliver spillet slået meget højere, men ja. Den er i hvert fald ikke for høj, og jeg tror heller ikke, den er for lav, så det burde ikke være noget problem. Mm. Jamen, jeg håber, folken er så der... den lyder sgu lidt robotagtig, men det må I, leve med. Jeg kan desværre ikke fikse det. Det er, fordi jeg er en robot. Mm-hmm, han er en android. Ja. Det har jeg bare aldrig fortalt nogen. Nej, jeg kunne fortælle det til mig. Jeg er faktisk også en android, bare så jeg ved det. Men jeg har bare sådan en nyere version, så min stemme ikke lyder robotagtig. Ja. Jeg er version 3, han er kun version 2,5, så... Jeg kan også flyve, det kan han ikke. Det er virkelig stressende. Hvad siger du? Skal vi prøve at gå op og så finde en anden cave, eller hvad hælder du til? Det altså, jeg ved det ikke. Vi havde jo helt første gang, altså, da vi prøvede at finde en anden cave. Ja, skal vi prøve? Ja. Måske finder vi nu en cave med guld i. Før manglede vi jern og så. Der er i hvert fald altid noget, der ikke er timer på. Ja. Halvdelen af mit navn er faktisk kottet væk. Det lagde jeg ikke engang mærke til. Så er lige til alt det her. Når jeg kisten der er værd til med. Hvad siger du? Tag lige en kig. Det der jern, eller kultøjer. Så træ og pinde. Det tror jeg det. Så jeg tager nemlig nogle lag. Okay, heroppe er monster, så det er ikke så godt. Der er nemlig net. Åh. Oh. Tager du da lige den zombie der? Det er i hvert fald ikke ret godt for mig, hvis jeg begynder at lagge. Tag lige en lag-test. Lille spids smule lag. Tager vi det her? Hey, her ligger et æble. Hvor det kommer fra? Det? Ja, hvor er det kommet fra? Det ved jeg ikke. Jeg fældede nogle træer før, men lad. Det kan man bare se. Nå, det var bare ikke vejen op. Nej. Jeg har faktisk en skål, det kan være, at jeg måske skulle tage og bruge den. Lige pas på monstre. Ja, hey, der er et til æble. Nu er det bare guld, vi mangler. Eller det var det i forvejen.
Vi skal altså virkelig bare undgå skeletter. Der er et deroppe, så der skal vi ikke gå henad. Jeg kan ikke se det, men... Jeg får solen lige i ansigtet. Det var super. Jeg har lag, jeg har netproblemer, og jeg får solen lige i hovedet. Jeg kan ikke se en skid med det mørkt. Du kan også bare prøve at lukke øjnene, og så se, hvordan det... Åh, edderkop. Okay. Dø. Så er det dig. For sat han edderkop. Det lagger næsten for mig, at jeg kan gøre noget. Ja. Okay, okay, jeg har virkelig, virkelig problemer. Ja. Vi har lag, vi har intet guld, vi... Ja. Lidt liv og andre kører problemer. bare for team jyder, eller jyderne, var det det vi kaldte os? Ja, eller team jylland, jeg ved det ikke. Åh, skelet, edderkop. Okay, jeg skal væk, creeper. For jeg kommer. Jeg kan, hvad? Ej, helt seriøst. Jeg glemte at optage. Løb. Nu er jeg den med mindst liv, det er ikke så godt. Løb. Jeg har virkelig måske vi skal gå ned i caven igen, hvad siger du til det? Ja, der gik det lidt bedre. Nå, ja. Jeg synes, jeg kører et skelet. Ja, der kører der. Men det er en beroligende tanke, at der er heller ikke andre. Lad os prøve at lave en mineskagt et andet sted. Lad os gå herover og lave en. Okay? Ja. Og jern, det er ikke mine. Sådan rigtig. Jeg mener kun det der i vejen. Det er faktisk noget af en vane. Jamen vi har altså også været uheldige, vi har. Og nu er der bare lag for mig af helvedes det. Lad os se. Vi kan finde et eller andet. Der røg den gravel block. Sådan der. Kom så. Tjekker du lige hvad lag vi er på? Vi er på lag 38. 37. Okay, okay. Vi skal sidde længere ned. Men hvad lag har vi tænkt os at være på? Det ved jeg ikke. Jeg håber på at finde noget lave sådan omkring lag 12. Ja. Det ville være det bedste. Det går nok hurtigt mørkt. Har jeg den på Moody? Ja, på Bright. Det ved jeg faktisk ikke mere. Nej, okay. Okay, det er lidt bedre nu med lag. Det skal jeg nok ikke sige, men hey. Jeg kan godt lide at leve livet for lidt. Ja. Det gør jeg i hvert fald med mit liv. Mhm, ja, du har kun to tilbage. Der er noget vand her. Okay, jeg tror vi endelig har fundet noget. Måske vi rent faktisk kan have lidt held. For en gang skyld. Og lapis, det er et godt tegn. Så mener det, at så er vi vist i diamant hunting territory. Er vi ikke? Jeg vil blive 14. Ja. Okay, stop lag. Seriously. Følg det lige i dag, mit net, det døber fuldstændig ud. Jeg ved ikke, hvad der er derop. Lad os bare lige tage en kigge. Du går forrest, jeg tror, det er noget farligt. Jamen, der er i hvert fald noget mere mine, den vej, så. Nå. Lad os lige. Kom så, diamant. Der er guld! Er der? Ja. Du joker ikke, vel? Nej, jeg har lige tre stykker guld. Åh, det er ikke nok. Nej, vi skal okay, have... her er noget, der ser meget lunt. Åh, shit. Vi skal tilbage. Shit, jeg fik et chok. Jeg troede, jeg var færdig. Kommer den efter os? Okay. Hvad er der over mit hoved? Okay. Jeg skal bare lige have klidret min hotbar, så prøver jeg at tage den ud. Ja, jeg har det.
Okay. Men nu sagde jeg, at jeg skal meget, meget langt ned i HP. Der er skelettet. Okay, jeg gemmer mig hver hjørne. Ah, shit. Det var ikke godt, det der. Hey, jeg fik rent faktisk en bue af det. Jo. Der er et til. Bare det ikke er en skeletspawner, så har vi et problem. Et meget stort problem. Det har vi. Shit, vi skal tilbage, kom. Vi kan ikke gå den vej. Endelig, når vi finder guld, så er der bare et andre problemer i vejen. Nå, nu er jeg endelig nede. Er du gul? Jeg er gul. Nå, okay. Jeg skal ikke noget bruge den her dumme bue til. Bum bum bum, hvad gør vi? Skal vi bare prøve ja at mine sådan den her vej, fordi at der er jo nok noget cave system, så den her vej, hvis vi bare prøver at komme fra sådan en anden vinkel. Ja. Lad os prøve det. Nej, vi branch miner ikke efter ore, så det var vist forbudt. Vi branch miner efter caves. Det var i orden. Okay, vi nærmer os, vi spiller halvanden time, så... Gør vi det? Ja, det gør vi vist. Ja. Du stiller bare fakler. Nej, det er det, jeg laver. Jeg kan ikke andet. Kobasasser har lige så meget liv som dig nu. Hvad level er du egentlig i? Jeg er level 11,5. Nå, jeg er en 19. Og nu lagger jeg igen. Prøver mig lidt opad. Eller nemt kan være farligt. Jeg kan i hvert fald høre et skelet nu, der er en cave ting. Okay, så kommer jeg lige. Men jeg kan høre skeletter, jeg tør ikke. Man kan nu køre sæt. Det er vist til venstre for os, tror jeg. Ja. Yep, det er det. Har det ikke AI til at finde os? Det ved jeg ikke. Lad os prøve min herind, ja. Okay, jeg kan se guld herfra. Kan du se guld? Ja. Okay, lad os. Skeletter, de er sgu farlige. Ja. Okay, hvis du prøver at beskytte mig, kan du det? Jamen jeg tror okay, bare, hvis... vi har nok til golden apple. Okay. Det skal blive så meget her. Okay, vi skal tilbage. Kom. Okay, vi har 10 stykker guld nu. Ja. Så hvis vi kan finde en stor vein til, så kan jeg også få et golden apple. Ja. Ja, hvor lang tid er det? 6 sekunder healing, man får, eller sådan noget, jeg ved det ikke. Jamen får man ikke... Får man healing i... Er det ikke bare, man får liv med det samme? Nej, du får sådan en healing. Du får regen. Så må vi se, hvor meget liv jeg får. Ja. Skal jeg prøve at udforske lidt mere? Det ved jeg ikke. Jeg kommer i hvert fald med. Men jeg er altid nødvendig at have lidt held. Ja. Prøve at dække det her til. Okay, nu kører jeg sådan en zombie. Det er ikke for godt. Helt andet, der er noget. Måske der guld dernede. Jamen, jeg prøver lige at dække af. Men jeg prøver lige at lave sådan en lille hul, vi kan kigge i.
8 der nu. Jeg tror, det var den der cave, vi var i før, og der er skeletter. Det her område skal vi altså bare have dækket af. Ja. Jeg går tilbage til tårnen og ser, om den er blevet færdig. Ja, det gør du bare. Jeg prøver at tage en kigger hernede. Nej, den mangler lige lidt. Okay, det er i hvert fald lidt halvlovende, det her. Hvad har folk? Så bliver det spændende at se, hvor meget det giver. Både Saki og Seba, der kommer til at tage alt sammen med. Ikke ret meget liv. Okay, golden apple. Okay. Jeg prøver at spise det. Ja. Der er diamant. Oh yes. Jeg var nede på 2, men får kun 2 af det. Så spørgsmålet er, hvad tror du egentlig, der er bedst? Pickaxe eller svær? Det ved jeg ikke. Så kan vi... eller nej, altså, jeg ved det faktisk ikke, fordi det er noget med et stensvær med sharpens 1. Det skal vist mere end et ironsvær, men jeg ved ikke, hvordan det er med ironsvær med sharpens 1 og et diamondsvær. Der var en zombie, lad os lige... Hold vand, er du gået henad, du? Herovre. Ja, hernede. Ja. Jeg var dernede der. Mads, hvor meget liv har du fået? Jeg fik kun 2 af det. Fik du kun 2? Ja. Det var det, jeg sagde. Shit, man. Okay, hvor meget diamond er der? Det bliver altså lige sikkert, der ikke er. Jeg tror, det er lava på risen. Okay, der er rimelig meget. Der er 4, tror jeg, ikke? Ja. Det er nok til et svært til os begge to. Skal vi holde os til det? Skal vi holde os til det? Ja, lad os gøre det. Ja. Lad os gå tilbage, kom. Hvor er min mad? Jeg skal lige spise noget. Sådan der. Jeg tror, det var meget godt, at vi fik dækket det der, ellers havde vi nok været lidt fucked nu. Ja. Hvor er hullet? Det er lige herom. Er det der? Super. Yep. Super. Okay, Saki har i hvert fald så også, de har også guld, fordi han har også healet op igen. Ja. Så lad os få lavet... Der var i hvert fald 2 mere stykker guld. Okay, så lad os få lavet... jeg trykker caps ind i stedet for shift. Boom. Ja. Nå. Lad os bare lige få smeltet noget mere igen. Ja. Vi har ikke noget kul. Nå, whatever. Så må vi lige klare os uden. Okay. Jeg ved ikke, skal vi bare bruge det der diamantsvær hele tiden? Ja, det er nok durability. Prøv at se, hvor lidt vi har brugt vores jernsvær. Nej, jamen det er vist, at de andre måske skulle nærme sig os. Hvis de måske kun er jernsvær, og vi så også står med jernsvær, så kan det være, at de kommer hen til os, og så kan vi dræbe dem. Ellers bliver de bange for os. Altså, hvis vi ser dem først, så kan vi skifte til det, men hvis de ser os først, så har de ikke chancen for at overraske os. Nej. Se på den måde. Okay. Jamen, der er i hvert fald noget mere lava herovre, så jeg kan lige tage en kigger. Det ville være fedt, hvis jeg fandt med en diamant. Ja. Få enchanted sharpness eller sådan noget. Jeg tror, at er det ikke sikkert bare smide et level 1, for så får du sådan en sharpness 1 eller sådan noget. Jo, men man kan også være uheldig at få knockback eller sådan noget. Ja, tror jeg, men du har sådan 9 ud af 10 gange eller sådan noget på sharpness. Ja. Har du en til jernpickaxe? Ja. Vil du have den? Okay. Nej, jeg har selv okay. En tilbage. Nå, men nu fik du den så. Nå, har du ikke en? Har du, ja. Jo, jeg har en, men altså vist. Nej, det er fint. Der er kul, lad os lige tage det. Level 20. Okay, der er lave bedre. Shit, vand. Vand. For sand. Hvor meget liv har du? 1. Okay, det var ikke godt. Det lækker også. Ja, det kan godt være derfor. Nu bliver du næsten nødt til at gå forrest. Ja, jeg har sådan en del i forhold til dig.